Og velkommen til Costa Rica. Det her det er Karen Mogensen-reservatet, bedre kendt som Tortilla-fabrikken, hvor alle tortilla i hele verden bliver fremstillet. Så prøv lige at komme med her. Kom med, jeg har fundet køkkenet. Det her er køkkenet, hvor alle tortilla i hele verden bliver lavet. Man bruger majsmælk, det er det her. Så er man vand, kalder i. Så får man små runde kugler, som dem her. Så tager vi 2 stykker ægte costaricansk plastico. Uno, dos. Så tager vi en bold. Her. Plastik. Her. Tallerken. Som det her. Excellente. Så hælder vi lidt olie på en pande. Det her. Smører olien rundt. Så giver vi den gas. Her. Og så vender vi. Så tager vi vores tortilla. Sin plastico, uden plastik. Op på panden. Dap, dap, dap. Dap, dap, dap. Normalmente, så laver vi dobbelt så mange tortilla, fordi vi har begge plus i gang. Det vil sige dobbelt så mange tortilla på den samme tid til dig og alle dine venner. Det er den helt rigtige. Den her tortilla er færdig. Så tager vi vores skærebræt, vores pandekage og en lille kniv. Så tager vi 2 skefulde olie. Det var 1. Og det var 2. Så giver vi den gas. Og så har vi vores tortilla chips. Husk! Lidt til den søde tand. Salt. Dejlige tortillas. Dejlige tortilla chips. Yes. Så er vi så klar til, at vi kan nyde vores tortilla chips med en dejlig omgang frisklavet guacamole. Ja. Skål! Ja. Det er sgu ganske udmærket. Ganske udmærket, ja. Så det vil jeg sagt på Costa Rica. Puder videre.